Hele konceptet består af et grillbord med en grill i midten på 70x40, som har en rist, som dækker over grillpaketterne. Og resten består af nogle jernstænger på 10x10 mm, som holder på varmen rigtig, rigtig fint. Alle sidder ved bordet. Alle er deres egen grillmester. Alle kan nå ind til grillen, hvor man lægger pander på, for man steger ikke direkte på grillen. Det vil rose for meget. Og som et væsentligt plus, så kan man holde varmen hele aftenen. Det er med til at garantere en rigtig hyggelig aften med venner og familie. Med Sit & Grill-konceptet, der kan vi lave mange forskellige retter. Mange forskellige marinerede kødretter. Man kan lave burger, man kan stege bøffer. Og typisk vil man finde årstidens grøntsager og skære dem til, så de nemt kan grilles på panden. Afhængig af kødtypen kan man spise ris eller kartofler til. Og der er utallige muligheder. Der er sådan set kun fantasien, der sætter grænser. Dessert, jamen der er også rigtig mange muligheder. For eksempel man kan lave pandekager, som vi steger direkte på en pandekagepande på grillen og koge nogle frugter op. Igen årstidens frugter, hvad der nu lige er til at få nede i supermarkedet. Det kan flamberes, rigtig mange muligheder er der.